Hey du, jeg kommer fra Sverige, jeg er 25 år. Okay, men er du ikke så at snakke dansk, så jeg kan forstå dig? Okay, forleden dag var jeg i supermarkedet. De havde fandme ikke noget havregryn. Er det ikke for dårligt? Ja, nu går jeg hen til det pizzabud, ikke også? Og så ved du hvad, jeg har lige bestilt pizza hjemmefra, og så siger de, at jeg ikke har bestilt pizza. De har ikke registreret det, så nu får jeg ikke noget pizza til min store mave. Ej, det er lidt for galt, ikke også? Ja, så går jeg hen til dem, og så får jeg ikke noget tilbage. Jeg får ikke engang en cola til undskyldning. Det var måske en lidt dum ting. Men jeg er i gang med noget, så kan du ikke vente? Så skal jeg nok ordne det og ringe til deres køkkenchef. Forresten, har du noget havregryn i skuffen, jeg må få? Nu dør min computer ikke igen, så jeg kan bestille det fucking pizza. Jamen, det Kalles problem. Ikke mit problem. Kalle, Og så ved du hvad, hvad, du skal hjælpe mig med det min mand fucking computer. sagde til mig, om vi ikke skulle gå i seng. Klokken var kun 7. Det er da for dårligt. Kalle, Altså på den vores seng, eller computer altså nu, på den Kalle. måde, du Kalle, vil. Kalle. Ja, men Øsken har nu lidt. Nej, Jeg kan ikke finde Kalle. Jamen, jeg ved ikke, hvor han er. Kalle. Jamen, men hvis det skal være sådan, at han synes, at I skal allerede gå i seng så tidligt der, det er måske ikke så godt, vel? Nej. Så måske jeg skal sende jer i et parterapi. Det vil hjælpe jer på vej med, at man skal op. Man skal sige nogle du gode har ting. min varmeovn ikke, så nu er der koldt i hele huset. Nej, men hvad skulle jeg gøre ved det? Jeg ved det jo ikke, hvorfor. Det må du altså undskylde. Jeg tager i terapi. Så kommer I til terapiet. Ja, I skal ikke i seng kl. 7. Ja, tak for snakken. I lige måde.